Sådan der. Og så... Okay, jeg tror det er godt nu. Ja. Okay. 3, 2, 1. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lege Gæt en ting med døren, hvor vi ikke må se hinanden. Ja, og vi må kun finde ting inden for dit værelse, ikke? Ja. Og man kan jo ikke snyde, for ellers så skal man gøre sådan her. Ja, så skal man gøre sådan her. Og man kan ikke se det døren, fordi der er sådan et kamera. Sådan. Ja, og så vi har vendt den om. Så kan jeg lige snakke med jer, mens hun finder en ting. Er det ikke bedst, du finder en ting måske? Nej, du gør det bare. Så går ind på din svart. Okay, så kan jeg lige sige, det er rigtig lang tid siden, vi har lavet en video på vores kanal, så det er faktisk i dag, vi laver nummer 2 video. Og I må virkelig undskylde, vi kun har lagt en video op. Men det er fordi, at vi er ikke rigtig gode til at finde idéer til, hvilken video vi kan lave. Så I må gerne skrive i kommentarerne, om I har nogle videoidéer, som vi kan lave. Så det kan I lige skrive dernede. Så nu venter jeg egentlig bare til Victoria, hun kommer. Fordi Okay, jeg hun er meget lang tid. med min bluse. Ja. Okay. Nu er det min tur. Så kan jeg sidde under hos dem. Okay. Så den eneste video. Hallo. Og nu kommer der snart en til. Ja, så du må ikke lige komme. Nej, jeg kommer nu. Okay. Og så kan jeg også lige vise, hvad jeg har. Du kan bare vise dem på din side. Jeg har det her. I kan lige se her. Så, du starter med at sige, hvad du har. Jeg har din elf-ting. Den der store der. Okay. Jeg har nogle strømper. Okay. Starter du med at spørge mig om noget? Ja. Kan du banke den? Nej, kan du åbne den? Ja. Så skal jeg lukke den igen? Kan du åbne den? Jeg har lige. What the heck, man kan ikke høre det. Skal jeg lukke den igen? Ja. Så døren, hovedet ind til døren. Hvorfor? Så kan du høre det. Sådan der. Okay, du har underbukser. Underbukser? Sagde du ikke det? Jeg har ikke sagt, hvad jeg har her. Jo. Nej, jeg sagde, jeg havde strømper. Nå, jeg strømper. Kan du tabe den? Man kan jo ikke høre strømper. Jo. Okay, så siger vi, man kan det. Så. Okay. Prøv at høre igen. Okay. Du skal spørge mig om noget. Du skal spørge mig om noget. Kan du banke den ned i gulvet? Ej, hallo, det er ikke den der elf-ting. Du ved, jeg kun elf-tingen. Okay. Så sig noget til mig. Hvad var det, du lige tog frem der? Det var min sukker. Det var min fod. Nå. Det var fordi, jeg kunne se en skygge. Af hvad? Jeg kunne se en skygge her. Af hvad? En skygge? Ja, men jeg siger, hvad kunne du se en skygge af? Din, Nå, det er lige meget. Din fod. Ja, det var også min fod. Nå, kom. Jeg gør lige sådan her. Kan du stretch den? Stretch den, det kan man altså ikke høre, Victoria. Nå, men sådan, ligesom, gør sådan her. Ja, det er også det, jeg er i gang med nu. Gør du det stadig? Ja. Okay. Så skal du spørge mig om noget. Kan du kaste den i... Nej, kan du... Jeg vil lige sige, kan du kaste den? Det kan du ikke. Kan du åbne
og så put noget på din hånd. Ja. Du skal tage den mega stramt op. Jeg tager noget på min hånd nu. Victoria, du skal tage den stramt op. Altså sådan her. Okay, skal jeg lige gøre det igen? Mm. Okay. Jeg tager den ned og lukker nu igen. Mm. Sammen. Ja. Nå, nu skal du spørge mig om noget. Kan du banke den sådan her ned i jorden? Ja. Det der, det er ikke strømper. Er det ikke din fod, du gør det med? Nej. Prøv lige at gøre det igen. Okay, så skal det... Piv. Okay. Så skal du spørge mig nu. Jeg tror ikke, du har elftingen. Jeg tror, du har strømper. 3, 2, 1. Er det Yes, strømper? jeg havde ret. Ja. Og det er bare på min hånd. Ja, jeg havde ret. Hun havde det ikke, for jeg tror ikke på hende. Og jeg havde også ret. Nu lægger vi tingene her, så vi kan tage det med. Nej, du skal have den over dig. Nej, skal jeg starte med at finde en igen? Ja. Du kan bare lige snakke med det imens. Ja, så gør jeg lige sådan her. Nu er det mig, der har hele kameraet. Den her video. Lad mig egentlig lige se, hvor lang tid den har taget. 7 minutter. Og vi filmer ind på min forældres værelse. Please, det bliver godt, det her sæt. Okay, guys, kan I se noget? Please, I kan. Og vi kan seriøst ikke se, hvad hinanden har. Det lover vi. Så nu må vi lige vente. Imens kan I lige skynde jer ned og abonnere og like. Det kunne være rigtig dejligt, at I gør det. Vi vil blive rigtig glade i hvert fald. Men jeg tænker, at Victoria, hun kommer nu så. Boom. Og man må heller ikke kigge ind her. Nå, nej, kom nu. Jeg viser lige til dem, hvad jeg har. Victoria, hvor er min ædelting egentlig? Nå, den har jeg bare lige gemt. Der, hvor du har dit tøj. Oh my god. Wow. Skal jeg lige finde en til dig? Nej. Okay. Hov. Jeg kan lige vise jer, hvad jeg har. Jeg viser også lige igen. Sådan her. Hvad har du? Jeg har en topmodel bog med sådan klistermærker i. Okay, jeg har en setting spray. Nej, det har du ikke, fordi den står derinde. Jeg har en setting spray. Men jeg har ikke flere. Okay. Nå, kan du spraye din? Altså, bare ned i låget. Spraye din? Ned i låget. Nej. Okay. Er du klar? Mm. Okay, det er en setting spray. Spørg mig.
Hvad sagde du? Du har en bog. En topmodel-bog med klistermærker. Kan du gøre sådan her? Uden på bogen. Hvordan? Sådan. Hvis det er det, og der hvor der står topmodel, og så gør sådan her. Ja. Du kan også sige, at jeg skal tage et klistermærke ud. Mm-hmm. Gør lige igen. Okay. Du skal spørge mig om noget. Nå, kan du åbne og lukke noget? Ja, er du klar? Victoria, jeg er helt sådan klar. Ja, så skal du spørge mig. Var det godkendt? Ja. Kan du bladre i siderne? Ja. Oh my god. Ja, det kan jeg godt. Kan du... Nej, ja, jeg skal nok nu. Okay. Du skal spørge mig. Ja, det stinker det der. kan du ryste den, så jeg kan høre vandet? Ja. Okay. Kan du... Hold da op, det stinker. tage klistermærke ud? Okay. Et tøj. Ja. Øh, Bare et eller andet. jeg skal bare lige finde noget tøj. Bare tag et eller andet. Ja. Så tager jeg den her. Oh my god, jeg skal lige have det. Så. Okay. Så skal jeg lige have det her ind i igen. Du skal spørge mig om noget. Kan du kigge til? Hvad? Du kigger i en eller anden måde. Hvad? Oh my god, ikke noget. Nå, jeg tror, du har en setting spray. Jeg tror også, du har en bog. 3, 2, 1 nu. Yay! Jeg har bogen. Okay, starter du den her gang? Ja, det gør jeg nu. Så sekunder, så kan du lige snakke til den. Så ja, hvis I synes, den her video er god, så smid et like og et subscribe. Og så skriv en kommentar, hvis I vil have, vi skal lave en video, så skal vi nok vælge en af jer. Det er bare lige en støvsuger. Hvad? Jeg skal lige hurtigt på toilettet. Oh my god. Eller det kan godt lige meget med Bonnie. Ja. Eller ved du hvad? Hvad? Jeg går bare lige hurtigt. Oh my god, Victoria. Kan du ikke lige lave en rundt? Nå, men jeg skal virkelig. Okay, så vender jeg lige tilbage, guys. Tak fordi I så med på den her video. Husk at like og subscribe, og så ses vi i næste video. Hej hej!